og velkommen tilbage til endelig en ny episode af det Minecraft. Det har været lang tid undervejs, til jeg ikke rigtig har fået kunne lave den her episode af det Minecraft, men nu kommer den, min episode. Og vi har ikke rigtig fået lavet noget progress, men som I kan se, inden jeg lige begynder at snakke alt for meget med progress og hvad vi skal lave i dag, og jeg skal med efter dig, så kan I måske lægge mærke til, at jeg har fået nye tekster. Det der er Faithful til 1.7, og jeg elsker Faithful, så hvis jeg skal lide Faithful, er det jo just perfect. Faithful er en teksterpack, der bare tager default tekster til Minecraft og gør dem HD, og det ser jo fuldstændig fænomenalt ud. Den hedder bare Faithful til 1.7.2. Men i dag der skal vi hugge lidt sand, vi skal ned og mine, vi skal bygge videre på række af vores projekter. Nu skal jeg se, om jeg har fået med at slutte mine mobs til. Jeg tror måske ikke, jeg har. Nej, jeg spiller på Faithful. Sådan der, nu spiller jeg på easy. Bang. Så hvad er det, min kobberkiste? Nej, det vidste ikke, jeg havde sådan en tingest. Nej, nå. Lad os lige undersøge alle vores kister og se, om vi har forskellige ting. Nu skal vi se, om vi har en diamant. Vi har også noget wheat og noget mad og noget. Vi har vores diamanthakke med hvad? Efficiency 1. Kuglestikker. Nå, lad os gå ned og mine lidt. Det er nok en god plan. Jeg tænker mining og sådan noget. Det er noget, vi skal gøre mellem episoder. Men jeg vil gerne lige prøve at mine lidt sådan, for at skaffe nogle små ressourcer. Mest alle ressourcer, som vi ikke rigtig sådan får brug for lige nu og her, men det er godt at have dem sådan på lager. Ting som for eksempel cobblestone, det er faktisk det, jeg miner efter, men jeg skal lige finde et godt sted, hvor jeg kan begynde. Så vi gerne ned under jorden, hvor jeg også kan have en god chance for at støde på andre ting. Nu skal jeg se, hvad er vi her? Nej, vi kan mine her lidt. Så, vi skal bare have en god stash af cobblestone. Hvor vores cobblestone-kiste, den vil sgu gerne være helt fyldt op på et eller andet tidspunkt, men det vil jeg gøre. Det er rigtig meget cobblestone, så det vil jeg gøre mellem episoder. Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg vil stride til handling med. Sådan der, det er vist nok. Der er lige en grund til, at jeg skal have sådan en træ for cobblestone der. Det er fordi, at jeg skal have noget stone, og så skal jeg lave noget redstone-apparatur. Og med det mener jeg redstone repeaters og comparators. Om vi har været i nederverdenen og udforsket, det har vi jo ikke rigtig gjort. Jeg tænker, om det er noget, vi måske kan gøre i den episode, mens vi venter på det, at det kunne. Hvad siger I? Det synes jeg ville være en glimrende idé. Meget kul. Nej, vi har ikke. Har vi ikke noget, vi kan bruge som kul? Jeg synes, 8 stykker kul, den så videre. 33 det her. Så. Det skal vi nok så far. Lad os tage sig neder og se, vi kan stille op. TP, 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 TP. Au, au, au. Au, au, hvad sker der for det? Sådan her. Det er min lille nederbase. Og der er noget quartz der. Jeg har ikke rigtig fået tid til at hugge quartz. Det er noget, vi måske skal begynde på nu eller hvad. Gå rundt og finde noget quartz i neder. Vi skal også, så kan vi måske komme i level 30. Hvad vi kan bruge det til, det ved jeg ikke, men vi kan da give det et skud. Nu har jeg jo endelig lavet en The Minecraft, så skal jeg vel også lave en Feed the Beast mere på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker, Feed the Beast, er det sådan noget, I ser derude? Jeg vil gerne vide, om det er noget set noget. Så I vil jo ikke lave det, hvis der er en, der gider at se det. Det er klart. Så jeg skal bare lige vide, om hvis I gider at skrive kommentarerne, om I ser det der Feed the Beast episode, jeg har. Eller om Take It, det kunne være noget, jeg skulle tage op igen, fordi at det her er tænkt på. Om jeg skulle have Take It op igen. Men lad os nu se, hvad det bliver til. Jeg vil måske også rigtig gerne her i Nether, by the way, finde et Nether Stronghold. Det kunne være så mega fantastisk. Ja. Det der, det gør bare for XP'ens skyld. 18. Det er helt nok. Jeg skal lige finde et sted, hvor at jeg kan hugge noget stille og roligt, uden at jeg skal bekymre mig for, at det hele falder i lava, og jeg dør, og bare noget ganske, ganske stille og roligt. Jeg kan huske dengang jeg havde... Hvad sker det for, det er so sand.
dengang jeg havde en base i Nether, end dengang der var factions på min server, der havde jeg en faction base i Nether. Jeg mener, jeg kaldte den, hvad fanden kaldte jeg den, Sol-Sans, eller sådan et eller andet. Sådan et sted kan jeg huske. Mega fantastisk, det var rigtig cool. Det er lidt ærgerligt, at der selvfølgelig ikke er factions mere på min server, men det kan godt være, at jeg putter det på, hvis det bliver opdateret. Jeg ved bare ikke om, jeg synes bare, at det, den måde, som det ser ud lige nu, det er meget bedre, fordi jeg har lært til Minecraft, at der findes alt for mange factions servers og sådan noget. Det er måske ikke lige det, man skal regne med, at folk de gider ind på, det er factions. Så skal man mere gå en helt anden retning. Au. Og den retning, jeg så har valgt, det har så været Protection Stones og Jail Server med Creative og sådan noget Gast! Hey Gast! Du tabte... Du tabte noget! Oh. Screw that shit! Okay, jeg skal bare løbe. Skal vi få det her... Netherrack, som bare ligger. Vi skal bare væk. Vi skal bare væk fra det. Vi skal gemme os dernede. Oj, jeez. Folk de skriver på Skype, hvad det koster. Nej, jeg har fået kits på min server. Hun er ligesom inde på min site, hvis jeg kender min server. Hvor man kan købe forskellige kits i... Jeg ved sådan en dag i gang, det har jeg fået på min server. Og succes, ved jeg ikke, om du ringer, men... I kan selvfølgelig også bare buy på min server. Der er Square med to kategorier. En, der hedder Uncategory Size. Og... nu er jeg ikke med. Og en, der hedder Timcraft Kits. Bare vælge den, der hedder Timcraft Kits. Så vi kan se alle kits. Hver kit koster 10 kroner, og man har det ikke den. What? Hvad sker der for en gas? Giver den nogensinde op? Kom her. Skyd! Skyd for fuck's sake. Kan du skyde? Nu står jeg bare her og ser om jeg kan. Yes! Return to sender, my fucking dear friend. Okay, jeg fik mit gunpowder. Så. Jeg fik den nakket, det var da skønt. Vi skal se. Ui. Vi fik 2 stykker gunpowder af det. Jeg skal prøve, at vi ikke slår på de zombie pigments. Og der... Oh, glowstone! Just what we needed. Jeg skaffede det. Ej, det skal vi ikke gøre med en skovl, det... Eller med en pickaxe, det er dumt. Vi skal se. Den er 78 dura. Vi skal se, om den bruger dura på det. Ja, det gør den. Det dur ikke. Vi skal bare... tage en pil eller et eller andet, og ja. Gør det med. Fordi det kan hugges med alt, men I bruger durability, hvis I gør det med en pickaxe eller noget. Jeg tænker også sådan lidt, at jeg skal på et tidspunkt med silk touch, så skal jeg bare så ned og mine helt igennem med det der glowstone. Ja, den er smuttet. Hej. Wow. Mit hjerte stoppede lige der for et sekund. Lad os se, om vi kan få ned det der nether stronghold, så vi kan komme afsted herfra. Wait, hvor lag spikes den er her. Så er det pokker. Det er jo stadig nede, hvis den er væk. Væk ild. Jeg har ikke brug for ild. Jeg kigger bare lige nu, om der er noget specielt i den her retning. Nej, det er der ikke. Det kan godt bare gå og kigge lidt efter, og se om der er noget, man kan bruge. Right, hvor cool. Beklager, skulle jeg tage et screenshot til min thumbnail? Tænker at det er fuldstændig perfekt til et screenshot. Det er bare, når jeg gør det, så tager jeg screenshots og putter det ind i Paint og redigerer lidt på det, så når der kommer til andet tekst og noget, så kommer der til bare til at bruge det som thumbnail. Det ser ud til at virke fint nok. Lige for min kategori i hvert fald. Jeg har ikke de der avancerede programmer. Ikke at jeg ikke vil have dem. Nu har du sagt, ikke at jeg ikke vil have dem. Quartz, hyper fantastisk. Men de koster rigtig mange penge og i måneden, og det der Creative Cloud, det er heller ikke billigt eller noget. Jeg tror, jeg ønsker mig en måneds, eller et par måneder, eller et års Creative Cloud, fordi man regner jo, det er år gangen. Så det ønsker jeg mig nok i fødselsdagsgave, så kan det være, at jeg kan få det selv. Det ville være et godt ønske. Nu når det alligevel er så dyrt, det ved jeg ikke. Det koster 700 kroner for et år. Er det ikke vanvittigt? Det er altså at legit bruge
bruge programmer som Photoshop og sådan noget. Men jeg er ikke typen, der cracker noget som helst. Alle mine programmer, jeg har uncracked, også fraps til dem af Wondery. Jeg kender kun venner, som der cracker ting. Jeg gør det ikke selv. Jeg er lovlydig. Ikke det er noget slemt. Jeg synes ikke, det er noget slemt at være lovlydig. Så det er meget fint. Nej, nu er vi ikke mere mad. Vi skal til den normale verden og skaffe noget mad. Jeg mener, vi skulle måske også prøve at se, om vi i det år dog sådan forever altid kunne forsøge at finde en en dungeon i den normale verden. Vi kunne bruge det der spawners der som en god XP farm eller sådan noget andet. Jeg vil sige, at Blaze farme, de er meget bedre til XP. Wait. Jeg er klar. Kom an. Åh, tak for det gratis. Wow, jeg troede jeg skulle dø. I selv stikker det. Ha? Som om du nogensinde får mig. Ja, nej. Kom nu. Yes, got it. Og jeg fik en eller anden kæreste til den. Inde med en gunpowder. Lige før jeg nok gunpowder til en blok TNT. Det vigtigste, det er også lige frem at komme hjem. Det jeg tror faktisk, det er et stort problem at komme hjem. Jeg vil lige finde ud af, jeg ved, hvad for nogle achievements, jeg egentlig har i den her verden. Jeg har Return to Center, det er den der. Jeg mangler bare Into Fire, og så mangler jeg Overkill. Nej, det ved jeg ikke lige. Damage to You kan jeg ikke rigtig få, fordi der var andre spillere på. On a Rail, det ved jeg ikke lige. Det kan godt være, at jeg laver avanceret minecart. Systemer på et eller andet tidspunkt, det er faktisk min plan. Sniper Duel, min plan er faktisk at lave en minecart underground metrosystem hen til en anden base et sekundært sted. Jeg tænker, at den der Root Forest, vi fandt engang, ikke ret langt derfra. Bare under jorden, en metro hele vejen derhen. Det kunne være så fedt. Så det var helt klart noget, vi kan sætte næsen op efter. Så har vi også noget at bruge alt vores guld til. Jeg ved ikke, hvor meget guld vi har, men jeg tror, vi har pænt meget. Det skal vi lave de der golden tracks af. Jeg har efterhånden begyndt at lære alle recipes'ene, men hvis der er nogle recipes, jeg har glemt, hvordan man gør, eller bare aldrig rigtig har haft tid til at prøve at lære udenad, så har jeg faktisk en fed lille hjemmeside, jeg kan gå ind og tjekke det, som jeg i hvert fald tjekker det på. Skal jeg lige hurtigt tjekke, hvad den hedder? Den er jo lige på min front list. Den hedder Minecraft Crafting. Den hedder bare minecraftcrafting.net, faktisk. Det er en rigtig fed lille hjemmeside, jeg kan gå ind og tjekke sådan noget på. Jeg kan godt putte et link i desken. Ved hvad, det tror jeg gør. Jeg tror, jeg putter et link i desken til minecraftcrafting.net. Hvis I går ind på hjemmesiden og tænker, at det er en fed hjemmeside, den kan jeg bruge, så hold kontrol ned. Altså den, der... Altså, I sneaker på den lige ovenover kontrol, den hedder shift, ikke? Så lige nedenunder shift, der er der en, der hedder kontrol. Hold den ned, mens du trykker D, så vil den spørge, om du skal sætte det i dit bookmarks. Bare sig ja. Så vil du sætte det op i din foretrukne. Så lige snart du kommer på hjemmesiden, vil den spørge, om det er den side, eller hvad det ellers er, du vil ind på. Det er smart. Ved hvad, jeg kan ikke finde hjem. Det jeg kan ikke finde hjem. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg har hugget kort, hvor jeg ikke har været. Sådan her har helt sikkert ikke været. Skal jeg lige prøve at hugge noget af det her kort? Så kan jeg måske prøve at lave noget af alt det her kort. Ud af det. Ikke for noget, men den der lyd der, nu prøver jeg sådan at være helt stille. Det er lidt svært, før jeg hører det, men det er fordi, at jeg kan høre en magma cream et eller andet sted. Du ved, den der klask lyd. Det kunne måske være en fed ting at få fat i en magma cream. Hov, nu kan jeg huske, hvor at, jeg tror, vi havde et, jeg tror, vi havde vores portal på den anden side af et lava hav. Jeg kan huske, at jeg gik over et lava-hav. Genialt. Når vi kommer hjem, så lad os prøve at lave nogle kors. Det kan være, vi kan bruge det til vores metrosystem. Jeg ved ikke, vi skal i hvert fald bruge meget kors, hvis vi skal bruge det dertil, men stadigvæk. Rolig blev 28.
snart tjent et eller andet i level 30. Jeg skal måske bare vente til... Men gør det, indtil jeg har noget, jeg kan tjene. Der er langt ned. Oh, det var ikke lige sådan et sted, jeg lige skulle få lyst til at hoppe ned. Prøv at se det vandfald der. Syret, ikke? Wow, her har jeg ikke været. Hvor betryggende. Eller måske har jeg, uden jeg har vidst det. Man får sådan en helt adrenalinsus, når man går rundt hernede, sådan oven på sådan noget lava, der hænger og dasker ud over det hele. Synes jeg da i hvert fald, jeg gør. Ej, jeg skal altså op herfra nu. Jeg begynder at blive ivrig. Jeg er pænt sikker på, at jeg skal den her vej, og så derover. I don't know. Ellers så kan det godt være, at jeg bare sætter keep inventory til, så bare dør eller sådan noget. Det er jo et meget fedt spil, jeg er gang i. Her har jeg været, det kan jeg huske. Her har jeg også været, det kan jeg også huske, Master Convenient. Men jeg vil være meget mod at gøre det, fordi det er typen, der ikke spiller fuldstændig legit. Så at gøre det vil være ligesom at bruge cheats, altså ligesom at bruge Nodus lige pludselig for mig. Det kan jeg ikke lide, så... Ej, nu er jeg hjem. Jeg ved godt, der er masser af ligger kort hernede, men... Men find en portal, uha. Jeg skulle måske lige have et eller andet minimap, eller andet, så jeg kunne placere et waypoint, men... Det tænker man jo ikke over, vel? Meget... 2 stacks af 40. Det er ikke meget kort, hvis man tænker på det. Det er det faktisk ikke. Jeg tror, der er nok til... 2 stacks, det er nok til 32 kort. Kan I se? Det er ikke altid lige nok. Jeg har faktisk overvejet at installere Clubit mod herinde. Det kan jeg måske gøre til næste episode. Installere Clubit mod på... på min klient, eller jeg kan ikke lave mods til 1,7 endnu, men når jeg kan opdatere Clubit mod og så lægge den her, det kunne da være mega cool. Det er et Clubit mod, det kunne måske være sådan noget, man kunne bruge. Det der, så skulle man sikkert også opdatere den der recipe på den der OP gun. Den der Clubit K15 Clubit Sniper, som er et maskingevær. Men stadigvæk. Det var sådan en lille fix mod, der tog mig et par timer at lave Clubit. Håber I kan lide det. I kan downloade det via min hjemmeside. Der er som så vanlig link i diskussionen. Nu vil jeg gerne væk herfra. Træt af at gå og tale om alt muligt lort. Jeg skal væk herfra. Det er nu. Og I må også beklage, at der ikke har lagt videoer ud i et pænt stykke tid. Det er simpelthen mig, der ikke rigtig har haft tid til at gøre det. Nu har der været, vi har haft gæster og alt muligt, ifølge jul og sådan noget, så... Altså, hvem har ikke det? Det er måske nogen, der ikke har, men jeg har altid gæster om julen. Men jeg vil bestræbe mig på at lave et, ligesom I gjorde sidste år, lave en nytårshilsen til jer, når det bliver nytår. Det plejer jeg at gøre, lave en slet, altså sidste år var der ikke fyrværkeri i Minecraft, så der er en slet mod med fyrværkeri, men nu kan jeg jo prøve at lave alt muligt fyrværkeri. Der vil også komme en lille gave til jer inde på Templarcraft, som er min 24-7 server, hvis for dem er der ikke ved det. En lille gave. En kiste fyldt med fyrværkeri til jer. Og jeg har set et nytårs samlerkort. Det der, det er jo close on target. Oh Christ. Okay, jeg er sådan lidt givet op. Jeg tror jeg vil sige Nodus. Hack, pis. Screw that. Det er fordi, jeg tænker sådan lidt. Det der, det gjorde et problem, jeg skal væk. Jeg sætter keep inventory nu. Det kan jeg bare gøre, det kan jo egentlig bare. Gud. Havde jeg sagt, det her, det er en, selvfølgelig så ved jeg, at jeg finder altid på sådan noget mærkeligt tund, ikke? Så jeg skal væk. Så jeg gør altid et eller andet. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Åh, pis. Der er sgu da keep inventory. Thanks god.
Okay, lige meget. Glem det, jeg sagde. Det går nok. Håber ikke, jeg synes, at det er totalt for meget shitteri, at det er til. Se, 48 blocks of quartz. Jeg er tilfreds. Jeg tænker lidt, den der kunstikker, kan vi ikke... har vi ikke noget, vi kan lave en... bare prøve at... Har vi ikke... Er vi sikre på, at vi ikke har flere diamanter? Nu bliver jeg forvirret. Vurdering, så kan vi få nether bricks. Kan jeg så engang, der er sådan en monster snipper af. Det er sikkert... Jeg kan godt høre en zombie, men jeg ved, der også er en... Der er et par creeper her. Jeg vil lige prøve at se, hvad jeg kan gøre ved dem. Wow, der er der monsters nearby. No shit, Sherlock. Lad os bare forsøge at komme lidt væk herfra, for det der der... Om der er monsters nearby, er du sindssyg. Ikke spring, creeper. Ikke spring, min ven. Wow, jeg er god til at kæmpe mod creepers. Oh, dø. Lad os bare til lille gøre dem også, når der er ham. Zombie på dem. 2.0. Oh my god! Og sagde jeg zombie på dem? Jeg mener, zombie terror. Det skal min næste zombie på min enhed. Zombie terror. Og gå nu væk. Så. Nu håber jeg, at vi kan... Dø med det! Okay, flere skeletons. Øjeblik. Ja, jeg ved godt, de er sure på hinanden. Jeg kommer da aldrig i mit liv til at kunne sove. Altså. På den nye side har jeg masser. Lad være med at forløfte mig. Sådan der. Der er jo gerne. Så lad os se, om vi har om vi har... Vi har noget jern. Jeg vil gerne prøve en charm pickaxe level 30, så jeg er fan af for. Jeg ved ikke, hvad der er, men det kan også godt bare være jern. Har vi noget 3? Ja, vi skal nok have 3. Fucked up colors på vores vinduer, vores hus, vi har mosaikvinduer. Det er, vi har. Vi kan lige vente lidt med det der level 30 der, fordi det skal have flere bookshelves. Så skal vi ned og høste, vores hernede, så vi også kan få dem, og vi skal også have køer. Det er sådan en prioritet. Sådan her. Vi skal også høste den der farm på et eller andet tidspunkt. Mad kunne også godt ligge inde med. Bare der var MCMO på den her. Jeg kunne den slet blogging på et tidspunkt. Jeg vil hellere have mit mod. Det er jo en enten eller, når det gælder det. Se, hvad vi kan få. Klap, så er nogen, der hoster bare rundt. Got it. Sådan her. Replantet. Hvad har vi? Vi har wheat. Overvejer lidt at lave, så man kan lave wheat til mel, og mel kan man så derefter lave til brød. Det kunne jeg lave, det kunne jeg bare inkludere det med min næste klubiksmand. Klubbet. Bang! 13 stykker brød. Så. Nå. Men det var vist min episode for i dag. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan se, om jeg... Næste gang skulle vi begynde på at forberede til den der metrostation. Jeg tænker, metrostationen kan være ude i hullet derude, jeg ved det ikke. Eller hernede i vores grotte. Vi har en kæmpe grotte hernede. Og jeg håber ikke, at tusind tak, hvis du smager på den video. Giv en like, giv en kommentar, giv en subscribe, hvis du er ny. Og så ses vi alle sammen næste gang. Join min 24/7-server, der er en IP i beskriptionen. Plus at der er et link til minecraftcrafting.net og et link til min hjemmeside, hvor I kan downloade mit musik. Og hvor I kan downloade den her verden, når den kommer ind, så kan I downloade det der, og så er det vist det. Lige nu prøver jeg bare lige at huske, om jeg har sagt flere ting, jeg skulle inkludere. Det har jeg vist ikke. Nå.
Jamen, så ses vi alle sammen i min næste episode. Hej hej.